Jeg var ude og gå en tur, så jeg en kinesisk mand, der var ude at lufte en hund. Og jeg må helt blankt indrømme, at jeg nåede at tænke, kan vide, hvor han æder den, når han kommer hjem? Om det bare er takeaway. Jamen, jeg ved godt, det er skide fordomsfuldt, men helt ærligt. Hvad ville I tænke, hvis I så mig trække en hamburgerryg i snor igennem parken? Kom her, Hami. Jeg skal bare kæle med den. Ja, klart, du skal, Galning. En ting, jeg virkelig elsker, ikke, det er torskerogn. Altid minimum en, der griner. Jeg ved godt, det er sgu pinligt at skulle sige det. Fordi det er sådan lidt folkeskoletaber, ulækker lugtagtigt, ikke? Jeg sørger altid for, hvis jeg møder en pige, jeg mener, der kan være lidt fremtid i, så sørger jeg altid for lige at få det sagt inden for de første par uger. Så er det ligesom overstået. Du skal bare lige vide, jeg er helt vild med torskerogn. Det føles lidt som at sige, jeg tænder på tis. Det tager de som regel mindre tungt, end det med torskerogn. Men en ting er, at torskerogn smager godt. Jeg synes, torskerogn smager pragtfuldt. Jeg synes, det smager skønt. Men at man ligefrem skal bruge en nøgle for at komme ind. Det er måske nok at overdrive torskerovns sikkerheden en lille smule, synes jeg. Det er et stort problem i det moderne samfund, uautoriseret torskerovns adgang. Der er mange af den slags indbrud. Der er jo ingen andre madvarer, der kræver nøgle, og det er jo et discountprodukt. Jeg forstår det ikke. Beluga-kaviar, der koster en formue, der er bare skruelåg, ikke? Der burde jo være en fingeraftryksscanner, eller en lille bitte kombinationslås. Eller en lille rottweiler, der stod og sagde, hvad laver du? Nej, du skal bruge nøgle til torskerovn, ja. Jeg kommer ikke ind til torskerovn uden nøgle. Vi kan ikke have Gud og hvermand rende her i vores rovn. Gud og hvermand, ved I, hvordan man siger det på tyrkisk? Allah er en hver. Nej, du skal bruge nøgle til torskerovn, ja. I bunden af en dåse torskerovn, så skriver de sidste holdbarhedsdato. Og allerede her tænker jeg, hvorfor skriver de den dato? Torskerovn holder jo længere end dig. Jamen, der er jo, altså, torskerovn holder 144 år over en formiddag. Der er jo ingen af os herinde, der ikke når at dø, inden en dåse torskerovn bliver fordærvet. Man kan kun bruge den dato til noget, hvis det er en dåse torskerovn, man har arvet. Det har været din farfars. Han smed nøglen væk, og vi... Ingen idé om, hvordan vi skal... Men det, der er dumt, det er måden, de skriver det på. De skriver sidste holdbarhedsdato. Se siden. Se siden. Det er 7 bogstaver. En dato er kun 6 tal. Hvorfor nu det? Jamen, du skal ikke have den dato med det samme. Nej. Der skal lige være en lille skattejagt først. Se siden. Den anden side. Prøv toppen. Snyt igen. Den er i lommen. Kig bagved dig. Jeg lider meget af søvnløshed. Jeg har svært ved at falde i søvn. Min psykolog siger, at det kan skyldes dødsangst.